Fakke! Ja? Prøv at se, hvor militær den her er! Jamen er den måske lige så militær som den her? Ja, det er den faktisk! Det er mit fjernstyret ting! Det var sindssygt militært det her! Ja, din stemme er totalt camouflage! Det er militær! Du blev aldrig militær som barn! Når du siger godt op, blev vi aldrig barn! Total militær, ja det er camouflage! Ja, ja. Jeg vil ind i Mads her, ja. Nej, vi er ikke den her integrat. Brr, kugler med maskingevær, ja, ja. Men pokker militær gear. Vi skal lave sten, sok i papir. Nå, kan jeg kring på papir? Jeg siger, åh. Ja, du kan finde os ved Sende Max Daglig. Ja, du ved, vi er fisketøj op i Fisketøj. Lad være med at køre den nu. Hvorfor? Fordi så dør vi. Det er rigtigt. Den er meget militær. Den er sådan farlig. Det er også militær, der dør.